En minkmor i menneskelig forklædning kalder på sine unger. Jamen, de kommer jo frem, fordi at de tror, at nu skal de have mad. Og så er de jo klar lige til, at man kan lige tage dem med fingrene. Vi er på randen af Husby Sø i Vestjylland. Et er kun en håndfuld steder i Danmark, hvor sortternen yngler. Her har Rita Sønderby på 3 år fanget 25 undslupne mink. 11 af dem unger. Ja, der har vi fanget 2 hold unger. Den ene hold var der 5 unger i, og den anden var der 6. I en periode var der slet ingen sortterner ved Husby Sø. Og det kan være på grund af undslupne mink. Den har taget for sig af retterne og også af sortterner. Minken den er jo en lystdræber, og den fortsætter ind til sidste fugl rører på sig mere. Men der er ikke flere unger. De er blevet voksne. Ja, der var så ingen fangst her nu. Og Rita bruger fælder til de voksne. De bider som bare pokker. Ikke fordi hun ikke kan lokke de voksne frem. Så skal jeg lige have munden sat efter dig. Det gælder bare om at sige som en unge. Fuglekiggerne i Ornitologforeningen er ikke i tvivl om, at 25 mink færre gør en forskel. En mink, det er sådan set nok til, at en sortterne koloni, den bliver raseret fuldstændig. Trods Ritas indsats, er det ikke sådan, at sortterne ligefrem dominerer faunaen ved Husby Sø. Der kommer 2 skarver. Men Rita har flere lyde på repertoiret. Sådan lyder en sortterne, eller Rita. Hvordan reagerer sorttanden så? Jamen, så bliver den jo tosset og vil angribe, for den ser jo mig som en trussel, og så kommer den simpelthen sådan lige og dykker ned her oven på hovedet, og så bare væk. Måske er sorttanner bare klogere end mink, eller også gider de bare ikke at lege med Rita i dag. Den er helt rigtig, jeg tror, vi skal tage den om.